Altså for alle 4 kommuner betyder det jo, at det er rigtig svært at have tiltro til en meget, meget vigtig reform, fordi tempoet er utrolig langsomt. Det, som jeg hænger min hat på, som er optimisme lige nu, det er, at Kim Kielsen har været ude at sige flere gange, at han synes også, det går for langsomt. Så jeg tænker, at nu begynder det ligesom fra begge sider at være den samme sang, vi hører. Det skal gå hurtigere. Det er jeg fuldstændig enig i. Det kan ikke gå så langsomt som nu. Godt. Og i forhold til det, så var det faktisk det samme oplæg, som jeg havde før. For en opsplitning Rasuisup Kommune i flere dele. Det var et opgør med strukturreformen og kan få konsekvenser for landet. Hør her til det rigtige indslag. Der er for det første den økonomiske prioritering. Vi har simpelthen ikke råd til at give alt til alle i alle bosteder. Så der er en helt klar nødvendig prioritering i økonomien. Desuden så betyder den demografiske udvikling, som vi har, hvor vi bliver færre og hvor vi bliver mere koncentreret i de større bosteder, den betyder også, at vi er nødt til at tage det med som et element, når man skal lave en prioritering. Og formanden for det her strukturudvalg, Martha Labansen, hun siger jo også, at hun decideret frygter, at hvis man laver en opsplitning, så vil det sætte en yderligere stopper for det, fordi at de nye kommuner, de vil være alt for få borgere i forhold til det, der er sat. De vil have endnu sværere ved at tiltrække uddannet arbejdskraft, og vi ikke kunne løfte. Hvad siger du til de forudsigelser? De stemmer meget godt ens med de forudsigelser, vi har i min kommunalbestyrelse, og derfor har vi til vores høringssvar til naalakkersuisut på den der lovforslag skrevet, det er vores største bekymring, at kommunerne, nogle af dem bliver så små, at de ikke kan løfte de opgaver, der skal lægges ud, og så går det hele i stå. Så det synes jeg er virkelig et skrækscenario. Ja, fordi Randi Vestergaard Evalsen, du kan jo godt synes, at de oppe i Nordkommunen skal have lov til at beslutte, hvor mange kommuner de vil være delt op i. Men nu er det jo ikke kun et spørgsmål for dem. Det her det er en national strukturreform, man har lavet. Så hvorfor skal det gå ud over de 3 øvrige kommuner, at de Rasuisup Kommune ikke har været i stand til at få det til at fungere? Det er jo Inatsisartut, der kommer til at tage den her stilling, når den kommer op i sagen, så må vi tage den derfra, om de skal eller ikke skal deles. Jeg vil sige, at lige meget hvordan du deler kommunen op, så vil det altid være lige langt fra randaktivitet. Så du skal jo sådan set lære at tilpasse din struktur også i forhold til geografien i landet. Du kan ikke gå rundt og flytte byen fra til en anden by. Det er en by, hvor byen er. Og det er sådan nogle ting, vi skal lære at arbejde med, ikke at prøve at flytte rundt på byerne. Det kan vi ikke. Så det er en af de ting, der skal ændres. Jeg er helt enig i, at der er for få ting, der kommer ud til kommunerne af arbejdsopgaverne. Men hvem skal løfte dem? Vi har set, og det står der også i PDO-rapporten, at der bliver et endnu større problem med hensyn til arbejdskraft, med faglært arbejdskraft. Og vi kan ikke bare aflevere arbejdsopgaven, når vi ikke har nogen til at løfte dem, fordi det går ud over borgerne i sidste ende, og så skal vi til at samle op igen. Vi skal have en struktur, hvor det virker, og hvor kommunerne kan være med til at løfte de opgaver, de skal. Vi kan ikke bare gøre det bare for at gøre det. Ja, Ole Dorf, der er lige kommet en ny landsplanredegørelse med titlen Den nødvendige prioritering, og der er særligt 2 ting, den siger. Der skal træffes hårde prioriteringer på det økonomiske område, og der er hårde prioriteringer på det demografiske område. Altså, der er mange steder, hvor folk de flytter fra, og man skal passe på med for små enheder. Det valg, I er ude i her, det går jo diametralt imod begge de 2 hovedting, der kommer fra Finansdepartementets landsplansredegørelse. Hvorfor er det så, det er en god idé at gøre det alligevel? Jeg vil godt lige sige, at Rasuisup Kommune i øjeblikket har et indbyggertal på 17.300 mennesker. Og deler vi kommunen op i 2 selvstændige kommuner, vil det betyde, at den ene kommune vil have indbyggertal på lidt over 10.000 indbyggere, og det andet kommune vil have et indbyggertal på over 7.000 mennesker. Så at dele kommunen op vil ikke betyde verdens undergang, fordi jeg er ikke i tvivl om, at de arbejdspladser, som vi talte om lidt før, nok skal blive lavet i de forskellige byer, som opgaverne bliver flyttet hen til. Og nu er det jo sådan, at det er en enig kommunalbestyrelse,
der henstillede til naalakkersuisut at dele kommunen op i 2 selvstændige kommuner. Kommunalbestyrelsen siger ikke 3 kommuner, men 2. Det vil jeg lige pointere. Og det er også samstemmende, som borgerne også tilkendegav i forbindelse med den vejledende folkeafstemning. Befolkningstallene de falder, og I vil lave for små kommuner i forhold til strukturreformen, hvis I deler det op. Alle de modeller, der er lagt frem til, der vil blive minimum 1, der er for lille. Og hvis du kigger 15 år frem, så vil den blive væsentligt meget for lille. Hvorfor lave en model, som ikke er fremtidssikret i forhold til reformen? Altså, hvis du kender forholdene i vores kommune, det er mindre bygder oppe i Uummannaq og Pernøk og sågar i Diskobugten. Det er faktisk dem, der leverer fisk på fabrikkerne, således at vi alle sammen kan få et godt liv. Det er faktisk ikke de store byer, som laver sådan nogle ting. Ikke? Altså en by eller en bygdestørrelse, det kommer an på, hvilken aktivitet der er det pågældende sted. Det er ikke spørgsmål om, at der skal bo 10.000 mennesker, før der kan ske noget. Færre kan også gøre det. Men det handler jo ikke om, at der skal ske 10.000, for der skal ske noget. Det handler om, at man skal kunne bo minimum 8.000, for at du har kapacitet og skattegrundlag til, at du kan overtage opgaver for selvstyret. Det er det handler om. Hvorfor vil I gøre op med det princip, som er jo hele grundlaget for strukturreformen? Altså, kære ven, ikke også? Der er nogle kommuner, som startede for 7 år siden under de anbefalede kommunestørrelse. Så lad os snakke om fremtid i stedet for hele tiden gå tilbage til, hvad Strukturkommissionen sagde for 6, 7, 8 år siden. Så det synes vi skal til at kigge fremad.